Det, der sker lige nu, det er, at jeg har altså holdt et slags foredrag eller oplæg på en måde. Og der har jeg prøvet på en lidt kreativ måde at få bevægelse ind. Altså, hvor man både er kreativ og aktiv, imens man bevæger sig. Fordi jeg fik den her idé med, at siden det kan være hårdt at bevæge sig, nogle gange direkte smertefuldt, hvis man sådan virkelig presser sig selv. Ja, det gør ikke vel. Det gør ikke vel. Så tænkte jeg, gælder det så ikke bare om at lave en slags maskine, der gør, at det er mere smertefuldt ikke at bevæge sig og ikke at være aktiv? Ved for eksempel at bruge strøm. Så jeg har lavet sådan en stødstol, og I kan se nogle billeder af nogle elever her, der får stød. Og den virker på den måde, at når man sidder sig ned, og man har sat sig, så trykker man på sådan en slags trykplade, jeg har lavet. Og når det så er gået over et vis mængde tid, kan man sige, og en vis antal sekunder, så får man stød. Og den eneste måde, man kan stoppe med at få stød på, det er ved at rejse sig op igen. Og man kan sige, at hele processen har været ret kreativ, fordi jeg har tænkt først om, hvordan gør jeg det her? Og det er jo ikke lige ud af landevejen, det er jo ikke nogen manual, man kan følge. Men jeg tænkte ud af boksen, og så lavede den her mega mærkelige stødstol. Og det fungerede ret godt.